Var det den sidste? Ja. Godt. Flygtningecentret. På bestyrelsesvejene vil jeg gerne rose jeres håndtering. Sagen er bragt frem i pressen, og vi har fået en masse omtale, og vi er ikke færdige. For det vi har lige fået tip om en kommende demonstration arrangeret af Venstrefløjen. Det er vigtigt, at vi lægger et maksimalt pres. Et ikke-aggressivt pres målrettet mod arrangøren, det er bedst. Og så skal vi selvfølgelig være synlige på selve demonstrationspladsen. Er I med? Ja. Jimmy og jeg kan tage sig teksten til det. Jimmy har vist mig nogle af de der løbesedler, der jeg lavede. Jeg tror, I ærligt talt, det godt kunne gøres det bedre. Altså, hvis man nu havde lidt mere aggressivt billede, ikke? Altså, må jeg lige prøve at lave? Altså, det skal ligesom være et billede med en lidt mere aggressiv værdi, end ligesom I har, ikke? Det kunne være et billede af, det kunne være en patron, for eksempel, ikke? Så skal man have en tekst. Det skal være perkere. Perkere koster Danmark milliarder. En kugle koster kun en krone. Det synes jeg er en rigtig dårlig idé. Det er sgu da en skide god idé. Jeg tror, vi har fundet den nye propagandaminister. Som sagt, det har ikke noget med bestyrelsen at gøre. Nå, tilbage.